Hej og velkommen til Knudsen Bilplejes YouTube-kanal. Jeg vil her vise, hvad der sker, når man har voksbehandlet en bil og nanobehandlet frontruden. Vi prøver at sprøjte lidt vand på lakken og se, hvad der sker. Som I kan se, så ligger alt vandet sig i dråber og prejler af. En voksbehandling holder i gennemsnit 6 måneder, hvis man vasker bilen i hånden. Vi prøver at sprøjte lidt vand på frontruden og se, hvad der sker med det også. Og der sker nøjagtigt det samme som voksbehandlingen. Dråberne samler sig og prejler simpelthen af. Så klik ind på www.knudsen-bilpleje.dk og så mere om priser og produkter. Du kan også følge os på Facebook eller Google+. Tak fordi du kiggede med.